Og I også vores pædagog Jakob, som vi kalder vores lille lamsegris, som har krølle på halen. Så nu ved I også det, hvad vi bruger af øgenavn til vores pædagog Jakob. Bare så I ved det. Så er han vores lamsegris. Det er han nemlig. Og I må huske at like mine fine ud på YouTube.